kan man finde denne her devise sten, som sikrer en kompensation, og som giver en fleksibilitet omvendt i forhold til kunderne? Ja, det tror jeg godt, man kan. Man skal bare finde den rigtige. Og det tror jeg kræver, at man tænker en lille smule kreativt. Det er vi jo ikke kendt for os, der er uddannet inden for juraen. Men jeg tror, at hvis man sætter sig ned og tænker sig godt om, så tror jeg godt, man kan finde den. Og det ser jeg frem til, at de vil gøre, fordi det er jo, som sagt, det er jo et spørgsmål om at give og tage. Begge parter skal tilgodeses, og det tror jeg faktisk godt, man kan, hvis man gerne vil nå til et positivt resultat. Og det tror jeg, det er den måde, vi skal tænke på. Vi skal tænke lidt utraditionelt i forhold til det, vi er vant til at sige, jamen her har vi faktisk en mulighed for at gøre noget unikt. Og Danmark er ret kendt for at lave interessante løsninger på forskellige niveauer og på forskellige områder. Så det tror jeg faktisk godt, vi kan.